og velkommen til Roskilde Festival Højskole. Mit navn er Kirsten Ida, jeg er kommunikationsmedarbejder på skolen, og nu vil jeg vise jer rundt herinde, så kom med. Vi har jo en skole, som er meget præget af farver overalt, og vores hjerte, hvis man kan sige det sådan, det er foredragssalen, som er lige herinde. Det her, man starter hver morgen med morgensamling og højskolesang, foredrag. Fantastisk sted, hvor vi ligesom alle sammen samles og mødes omkring musikken, mødes omkring viden, mødes omkring bare det at være sammen, alle sammen på én gang. Men det foregår altså herinde i vores egen lille orange scene, hvis man kan sige det sådan, hvor der er orange fra gulv til loft, og hvor vi virkelig på en eller anden måde samler alt, hvad der har med Roskilde Festival og højskole at gøre på én gang her. Næste sted, vi kommer til, det er egentlig også et samlingspunkt. Det er mellemrummet her, som på mange måder er sådan et sted, hvor alle kan mødes, når de er færdige med fagene, når der er pauser imellem timerne, og hvis man har lyst til at lige tage et slag bordtennis om aftenen eller om eftermiddagen, så er det altså her, man kan gøre det. Søjlerne, der står her rundt omkring, er fra den gamle fabrikshal, men derudover så er alt andet altså nyt her på højskolen. Og apropos fabrikshal, så kan vi jo gå ned i hjørnet her, hvor vi har nogle af vores mere værkstedsagtige fag. Vi har design på højskolen, og det er det lokale, jeg vil vise jer nu, hvor vi har mange redskaber til at bygge ting, til at designe ting, til at skabe ting fra bunden. Så det er altså herinde, vores designfag de foregår, og der er rimelig frit slag i forhold til at bruge alle de her redskaber, vi har. Så hvis vi går videre herud til, så har vi sådan et lille fællesområde, som er i fuld gang med at blive udviklet. Vi kan rigtig godt lide, at eleverne, som går på skolen, får lov til at være med til at skabe den hverdag, der er her. Og det her område er et godt eksempel på det. Vindeltrappen heroppe, den går op til kunstlokalet, som vi altså kommer til lidt senere. Men først så går vi ind i den blå boks, som er det lille digitale space, vores hackerspace. Herinde har vi ret mange forskellige fag, der foregår, og det er sådan et meget tech-baseret sted. Vi har for eksempel fag som robotterne kommer, hvor man kan lære at lave sin egen lille robot. Så har vi et fag som digital maker, som på mange måder er sådan lidt et opfinderfag. Men det foregår altså herinde. Så har vi også nogle lydfag, noget lydproduktion, som man altså også kan arbejde med herinde i Hackerspace. Inden vi lige træder videre til flere faglokaler, for dem er der rigtig mange af på skolen, så er der altså et lille bitte stoppested her på vejen. Og det er meget god detalje, ikke? Og det er elevbaren. Mimers Brand, som er elevernes egen bar på skolen, og som er stedet, hvor hvor festerne foregår, hvor fredagsbarne foregår, eller i hvert fald starter, hvis man kan sige det sådan. Og det er altså et sted, som er styret af en flok elever, som selv har lyst til at melde sig som et festudvalg, og egentlig får ret frie tøjler til at bestemme, hvad der skal ske. Så har vi tribunen her, som på en eller anden måde hænger meget sammen med Roskilde Festival. Før i tiden, der var der en tribune for enden af orange scene, hvor man ligesom kunne sidde op, og det er lidt den samme energi, som er samlet her på vores tribune. Det er et samlingspunkt, hvor vi kan mødes nogle gange, hvis vi alle sammen skal have en besked på én gang, eller hvis man bare har lyst til at sidde i frokostpausen, eller vi måske nogle gange holder koncerter herude. Vi har nemlig det her rum, som jo kan rigtig meget, vores mellemrum. For eksempel laver vi nogle gange koncerter lige præcis det samme sted, som bordtennisbordet står her. Og generelt er det bare et rum, der kan bruges til rigtig mange forskellige ting. Så tribunen er altså et samlingspunkt, og hvis man bevæger sig op ad den, så kommer vi op til flere af vores faglokaler. Så ledelseslokalet er herinde i biblioteket, som vi kalder det. Vores bibliotek er ikke sådan et traditionelt bibliotek. Det er et udendørs bibliotek, eller et bibliotek, der foregår uden på et rum. Men det her det er altså ledelseslokalet, og som man tydeligt kan se her, så er det altså et sted, hvor der sker ting. Det er et sted, hvor man lærer at
finde på en idé og arbejde hele vejen fra idé til man måske står og afvikler et eller andet kæmpe event. Så væggene er for eksempel lavet til, at man kan tegne på dem. Det er whiteboard-vægge. Man må altid klistre ting op her. Og på den her side, der kan man også lave timelines på vores opslagstavlevæg, hvis man kan kalde det det. Herinde har vi kunstfaget. Når man har kunst som hovedfag her på Roskilde Festival Højskole, så er det altså et fag, hvor man virkelig kan få lov til at arbejde med meget forskelligt. Man kan arbejde hele vejen fra tryk, grafik, som man kan se herovre, og man kan arbejde med maleri, man kan arbejde med installation, man kan også arbejde med sådan lidt mere aktivistisk kunst, lidt ligesom man gør på Roskilde Festival, hvor et af de 3 hovedspor er Arts and Activism. Vi synes, der er rigtig meget mening i at skubbe til verden, som vi selv er i, og som vi påvirker hver dag med den måde, vi er på. Og derfor så har vi altså nogle forandringsfag her på skolen, som meget handler om den verden, der omgiver os. Det handler om klimaet, det handler om, hvordan man for eksempel kan omdanne et helt hårdt, urbant bagmiljø, som det vi har bag skolen herude, til en byhave. Det er noget af det, som eleverne fra efteråret går i gang med. Så det handler altså ikke kun om at blive politiker eller om at arbejde i det politiske system. I vores forandringsfag, der handler det lige så meget om at gå uden for den klassiske måde at skabe en forandring på. Ja. Og herinde, der kan man altså arbejde med film, man kan arbejde med dokumentar, man kan arbejde med podcastmediet, man kan også arbejde med, hvordan man skaber en god kommunikationsplan, hvordan man arbejder med strategisk kommunikation, og så kan man også prøve kræfter med en journalistisk medieproduktion hele vejen fra ideen, man finder på en idé, til man står måske har skrevet et portræt. Så kan man herovre på venstre side se vores lærerværelse, eller personalerum, eller generelt samlingssted. Det er et sted, hvor man, hvis man altid lige mangler at finde nogen at snakke med, så kan man altså altid gå herop. Herude der har vi sådan den højskoleblå overgang til måske et af vores vildeste lokaler. Rent teknisk set, det er nemlig musiklokalet. Musiklokalet er sådan lidt rock'n'roll-agtigt inspireret herinde. Sort fra gulv til loft. Der er forskellige instrumenter, og der er mulighed for at lave samspil her. Men en lille detalje ved vores musiklokale er faktisk, at man kan indspille direkte ind til lydstudiet herinde ved siden af. Så det første musikstudie her, der er alt udstyret simpelthen i lokalet. Det vil sige, at hvis man ikke lige nødvendigvis har det vildeste udstyr selv, så kan man faktisk sætte sig herind og lære at producere et stykke musik. Ved siden af, der har vi det lydstudie, hvor man kan koble sine egne ting til. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det derude, men lyden herinde, den er helt tæt. Det betyder altså, at man godt kan sidde 2 højskolevenner her ved siden af hinanden og producere helt forskelligartet musik. Vi har selvfølgelig også bevægelse her på ROF, så det foregår meget af tingene herinde i dansesalen. Og dansesalen, det er på en eller anden måde sådan modstykket til meget af det andet, der foregår ude på skolen. Meget af det larmende, farverne. Der er dansesalen sådan et sted, hvor man faktisk kan prøve at trække energien lidt ind. Man kan komme ned i kroppen. Det er også et sted, som man altid er velkommen til at bruge, hvis man har lyst til at lave træning med hinanden, eller lave yoga om aftenen, eller et eller andet. Så er dansesalen altså til fri afnyttelse her. Hernede der er der sådan et loungeområde, som er ret mobil faktisk. Det vil sige, hvis man som højskoleelev har lyst til at indrette det på en bestemt måde, så kan man faktisk det. Alle møblerne her, de kan bare køres rundt. Man kan lige låse dem op, og så skubbe dem derhen, hvor man vil. Så i princippet kan man lave en stor kæmpe sofa, hvis man har lyst til det, men man kan også bruge det, som det står her. Og en detalje med vores loungeområde, det er faktisk, at alle møblerne er lavet af graffitiværker, som vi havde på Roskilde Festival i 2018. Så der er altså også noget Roskilde-støv, der er noget kunst fra festivalpladsen med inde på skolen, helt fysisk her.
Fordi vi hænger jo sammen med Roskilde Festival på mange forskellige måder. Noget af det handler om måden, vi gør tingene på. Noget af det handler om de ting, vi laver om sommeren på festivalen. Men noget af det handler altså også bare om for eksempel møblerne på skolen. Og det er altså her, hvor alle måltiderne de foregår. Og så har vi altså et kæmpestort industrikøkken herinde, hvor de kan producere alt det lækre mad, vi får her på skolen. De har surdej stående, så de kan bage brødet fra bunden, og de har får kørt grøntsager ind fra årstiderne til alt det mad, vi spiser her på skolen. Her er vi altså kommet til vores elevboliger, hvor man bor i en etage med ca. 20 andre højskoleelever. Og lad os kigge på dem. Så udover at man bor her, så er der altså også masser af dejlig udsigt og sådan lidt en altanfornemmelse mellem elevboligerne her. Så der er for eksempel udkig til Ragnarok, som er vores nærmeste nabo. Det er Danmarks Rockmuseum. Vi har Orange Makers herovre, og så har vi ellers bare hele bydelen, man kan se herfra. Men lad os prøve at se, hvordan der ser ud derinde. Alright. Velkommen til. Det her det er sådan en elevbolig ser ud, eller i hvert fald hvor samlingsrummet er en bogruppe ser ud. Så her i midten af modulet eller etagen, der er der altså sådan lidt en stue, man kan sidde i. Der er noget hænge-ud-område. Man må lave boggruppens fællesområde fuldstændig som man har lyst. Og det kan man jo se, at eleverne i hvert fald også har gjort her. Udover det bordområde, som man har, hvor man kan sidde og hygge sig om aftenen, så er der altså også et lille tekøkken på hver etage. Så hvis man har brug for lige at have noget på køl, eller have en kop te om morgenen, eller hvad det nu måtte være, inden man kommer over på skolen, så er der altså mulighed for det på alle vores etager. Nå, lad os komme ind og se, hvordan en elevbolig ser ud. Her der bor man 5 personer om et modul, hvor man deler et bad, som I kan se herinde, og et toilet. Og hvis I kommer med her, så kan I altså se et værelse, som det ser ud på ROF. Her der er der indbygget senge i alle rum, som passer efter, hvordan vinduerne de er på den etage. Og så er det næsten sådan, uanset hvor man bor på hele ROF her, så er der altså masser at kigge ud på. Her er der udsigt til Ragnarok Museum igen, og man kan også se ud over hele Rabalderparken, som er et grønt område, vi har herude bag højskolen. Hvis man står derude og overvejer, om man skal gå på højskolen, så har I hvert fald fået et indblik i, hvordan der fysisk ser ud her nu. Og hvis der så er nogle spørgsmål til vores fag eller til måden, vi gør tingene på her, så er det altså bare med at skrive til os, ringe til os, eller måske kontakte os på en chat.